Hej, velkommen til. Mit navn det er DG, og velkommen til endnu en lille video, hvor vi skal lære at bygge lidt. I denne her video, der vil jeg vise jer, hvor simpelt det kan gøres at transformere en bygning om, som allerede er stående. Som I kan se her, så står vi ved et jungle temple, og det skal vi transformere til noget helt andet. Selvfølgelig kan I også gøre det, at I nede under i kommentarfeltet lige giver et bud på, hvad vi skal bygge næste gang. Men skal vi ikke bare komme i gang med det her, og så få smidt noget lækkert op her? Til at starte med her, så har jeg valgt at gøre det, at jeg ligesom har taget noget lys og sat på, ligesom for at fremhæve bygningens struktur, men også for ligesom at få lavet noget område, hvor jeg kan putte noget kant på, og på den måde få fremhævet en kant på selve bygningen, altså få bygningen til at springe ud, så at sige, fra den originale form. En af de ting, jeg synes, der er vigtigt, når man bygger på en original bygning, som allerede står der, det er simpelthen, at man holder sig så tæt op af originalen som overhovedet muligt. Derfor har jeg valgt de her grå nuancer, de her grå blokke, som ligesom holder sig neutralt til bygningen, og som også ligesom indikerer, at der ikke er blevet ændret for meget på bygningen. Det eneste, der sådan rigtig springer i øjnene lige pt. På det her tidspunkt, det er taget. På det her tidspunkt i projektet har jeg ligesom valgt at få kanten til at springe lidt frem. Især fordi en kant på en sådan her bygning, den kan gøre rigtig, rigtig meget. Og som I kan se, så er det de små detaljer, der ligesom får hele billedet til at skyde ud fra selve huset. Så fik vi smidt lidt flere detaljer på bygningen her, og som I kan se, så har jeg valgt at bruge de her mørke træslabs, netop fordi, at det får det hele til at træde endnu mere frem i forhold til, hvad det var før. Jeg har også valgt at bruge belysningen, altså de her glowstones som belysning på selve bygningen, fordi jeg prøvede mig lidt frem med Sealansens, men de var sgu for kraftige. Der var simpelthen for meget lys i forhold til, hvad det var, jeg søgte med hensyn til billedet, og derfor der er belysningen også rigtig, rigtig vigtig på ens billede. Det er vigtigt, at man lige sætter sig i hovedet for at sige, okay, hvad passer ikke, hvor sidder det bedst, hvad bringer det hele sammen. De sidste små detaljer lige lægges på bygningen, og her der er det igen vigtigt det der med, at man ikke går all in og fuldstændig klister bygningen til med alt muligt skrald, fordi det kan hurtigt blive rodet at se på. For mit eget vedkommende, der kan jeg godt lide, at man holder sig så tæt op af selve originalbygningen som overhovedet muligt, og så prøver at ændre udseendet med små enkelte twist rundt omkring på selve bygningen. Så nåede vi det færdige resultat her, og jeg synes egentlig, at det her jungle temple det blev rimelig cool. Som I kan se, så har jeg ændret meget små ting på det, og lige tilføjet lidt ekstra på taget, så det ser lækkert ud på toppen også. Men jeg håber, at du kunne lide videoen. Mit navn det er DG, og jeg håber selvfølgelig også, at du skriver i kommentarfeltet ned under, hvad du kunne tænke dig, at vi skal kaste os over næste gang. Til vi ses. Hej hej.